Ja, et brev fra 1910 af Georg Brandes. Det er Georg Brandes kulturbilleder, hedder bogen. 1932 København. Studier og strejftog. Udgiver Axel Frankl og Poul V. Ruborg. Et brev til frøken Sascha Kropotkin. Kære Sascha, deres brev, som fulgte så hurtigt på mit til deres fader, voldte mig glæde. Et brev på 12 sider, det voldte mig glæde, til hvis rædsler lange breve hører. I fald, hvor brevveksling begynder således, at de skriver 12 sider privat, og jeg dobbelt så mange offentlig, hvor skal vi da ende? Det var sent på aftenen forleden. Jeg lå i min hospitalsseng, tilfreds med omgivelserne, men såre og utilfreds med min tilstand. Da en venlig sygeplejerske bragte mig dagens sidste post. En pakke breve og aviser, blandt dem et tykt brev med engelske frimærker og en håndskrift, jeg ikke kendte. Jeg læste først en del breve fra ind- og udland, som gav mig adskilligt at tænke over, men ikke satte mig i nogen sindsbevægelse. Gennembladede så et par franske og tyske aviser og lod stadig det tykke engelske brev ligge, som ikke fristede nogen nysgerrighed hos mig. Endelig, som jeg ville udbede mig min sovedrik, faldt mine øjne på ny på det. Jeg lukkede det op, læste det, og den nat sov jeg trods bedøvelsen ikke. Næsten ikke. Hele tiden lå jeg og grublede over dette brev. Det var steget mig til hovedet. Et helt forår var slået mig i møde derfra. Jeg har kun én gang før hørt fra dem. Det var, da de sendte mig en lille nydelig almanakbog, With Love from Sascha. Men de var 6 år dengang. Siden har vi stiftet nærmere bekendtskab. De beklager, at selv da jeg sidste gang var hos deres fader, var de ikke stor, ikke udviklet nok til at kunne følge min samtale med de andre, og endnu mindre til at spørge mig ud, som de nu er det, hvor der er 1000 ting, de ville tale med mig om, og 1 million spørgsmål, de ville rette til mig. Jeg fandt det meget indtagende, Sascha, da jeg så dem sidst. Og jeg fandt det såre naturligt, at de for 3 år siden, endnu ikke helt udvoksen, havde meget andet i hovedet end de ældres interesser. Når vi genses, kan de tage mig i krydsforhør. Tro nu ikke, jeg har tabt dem af syne. Gennem breve fra deres fader har jeg vidst, de fik deres højeste ønske opfyldt at se Rusland. Jeg har kendt til deres ensomme rejse og har kunnet tænke mig, hvad modtagelse Kropotkins venner og beundrere har givet dem, da de så dem. Hvis unge ynde er lutter liv, og hvis liv er lutter ild, på den grund, hvorhen alle deres længsler kaldte dem. Jeg har fulgt deres vej fra Petersburg, hvis karakterløshed de ikke ynder, til Moskva, som de lidenskabeligt elsker. De er jo tidligt blevet forvent ved omgang med den elite af kundskabsrige mænd fra alle jordens egne, som de har set hos deres fader. Jeg kan forestille mig dem under hele rejsen på Volga fra Tver til Astrakhan og tilbage til Saratov. Se dem gå ung og smal og rank på dækket, og jeg kan høre, hvorledes de dagligt indlader dem i lange samtaler med skibets matroser og med bondepassagererne på 3. og 4. klasse. Det er sørgeligt betegnende, så mange klasser, der er i Rusland. De har ord, man ikke glemmer, Sascha, og jeg husker godt de ord, med hvilke de 1906 meddelte mig, hvad de nu ville til Rusland for. De ville sidde på første række ved en vis lejlighed, som ikke er indtruffen, men ved hvilken de ville nyde en sød hævn.
Man tror tit katastrofer nær forestående, som lader vente på sig. Og selv om man er utålmodig som en 16-årig og ultrademokratisk som en ung fyrstinde, så går historien sin gang uden ringeste hensyn til vores ønsker og sjældent anderledes påvirket af vores handlinger end sådan, at vi giver den et lille stød, hvorefter den undflyr af tangenten. Nu interesserer de dem for langt mere og ganske andet end den russiske revolution. For litteratur, for teater, for Henrik Ibsen, end dog for den litterære kritik. Men ved deres energi er de deres faders datter. Jeg ved, det var dem, som, så ung de er, ved deres arbejde skabte det store meeting i London for Francisco Ferrers sag, der blev et af de prægtigste, London i nyere tid har afholdt. Jeg ser dem i stuen hos den berømte irske posør, hvis navn ville være dem tjenligt, men som var for revolutionær til at ville medvirke, og hvem de med ungdommens åbenhed og dristighed sagde vasse ord. Jeg ved, de gav 10 dage af deres liv til den sag, besørget breve, telegrammer, aftaler, det hele, var i virksomhed fra tidlig morgen til sen aften. Og så skrev til Westminster Gazette ved nattetid. Er det ikke det, jeg altid har sagt, at russisk ungdom er den bedste ungdom i verden? Der var straks i begyndelsen af deres brev et ord, som bragte mig til at drømme. Det var dette. De kan end ikke forestille dem, hvor lykkelig jeg er over deres venskab med papa. Også jeg er lykkelig over dette venskab, men næsten endnu mere forundret derover, som over adskillige af de venskabsforbindelser, jeg i ældre år har sluttet. Der er for mig noget hemmelighedsfuldt deri. Venskab stiftes, ganske vist i reglen, som i dette tilfælde, mellem jævnaldrende. Men dets egentlige tid er dog den første ungdoms. Tiden, da sindene er åbne. Modtageligheden næsten ubegrænset, meddelsomhed en trang, og ubetinget fortrolighed den naturligste ting af verden. Så snart der blot findes nogen sympati og nogen gensidig forståelse eller nogen fælles stræben. Så går årene, og vennekredsen tyndes ud. Man mister ungdomsvennerne i stedet til større antal ved døden. Alt som kuglerne flyver tættere, og man som i stormskridt rykker den usynlige, uindtagelige skanse nærmere, hvorfra den visse død lurer. Man mister ungdomsvennerne ved alle livets skæbner, genvordigheder, misforståelser, giftermål, afstande, sjælelige forandringer og forvandlinger, tit uden skyld fra nogen af siderne. Er undtagelsesvis vennen ikke død, dødt er dog forholdet mellem ham og os. Men så indtræffer det forunderlige. I meget ældre år, hvor sindet har trukket sig sammen, hvor muligheden for at præges udenfra er ringe, og hvor blufærdigheden er taget så stærkt til, at fuld fortrolighed er udelukket, stiftes nye venskabsforbindelser og hyppigt på ny mellem jævnaldrende. Mænd på mere end 40-20 eller endog på mere end 50 år, der lever i forskellige lande, kun træffes med lange mellemrum og sjældent har tid til brevskrivning, stifter et venskab af ganske særegen art, der for dem får største betydning. Et venskab uden fortrolighed, men som beror på den kredsendeste udvælgelse, som derfor er nok så stærkt som den første ungdomskammerateri, og som gløder i grunden. Venskab har jo ikke elskovens nidkærhed, og således står da den ældre mand efterhånden i et net af nye venskabsforbindelser. Der er blevet oprettet ledninger, gennem hvilke der stadig går en strøm mellem ham og mænd rundt om på kloden, grånede som han. Det fremmer forståelsen, ifald de i samme alder, på samme udviklingstrin, har oplevet alle de store historiske begivenheder i deres levetid. Men det er ikke nødvendigt for dem.
Disse venskabsforbindelser strækker sig da som fine, usynlige tråde over jordkloden. Kun tænkte tråde, der ideelt holder mændene sammen, og deres jævnlige telegrafering til hinanden er trådløs. Det, som herved vækker forundring og eftertanke, er især, at den enkelte har venner, som indbyrdes er stærkt uenige, stundom endog er indbyrdes modstandere. Han holder fast ved hver af dem, ligesom magnetisk, ved den side af hans væsen, der er beslægtet med vennens. End mere opfordrer det til eftertanke, at hver enkelt end ikke behøver at være synderligt enig med sin egen ven, og at disse to ikke des mindre fornemmer sig som forbundne. Overensstemmelsen beror øjensynligt på noget, der ligger langt, langt dybere end meninger. Kære Sasha, ifald de kendte mig nøjere, ville de stusse over min forskellighed fra papa. Papa elsker menneskene og tror på dem. Jeg holder dem helst på afstand og mistror dem grundigt. Skulle jeg være ærlig, hvad man sjældent skal, så ville jeg tilstå, at jeg, naturligvis med adskillige undtagelser, afskyr dem. Papa tror på massernes sunde sans og gode hjerte, tager alene afstand fra de mennesker, som lever højt på andres bekostning, og holder den officielle komedie ved lige. Jeg under masserne det bedste, og mangler ikke hjertelag for deres nød, men jeg ser dem smitte hver andre med deres fordomme, og venter mig intet af deres ædelmod. Hvad de såkaldte dannede angår, er det mig ret vanskeligt at udtrykke mine følelser for dem. Men min opfattelse er den, at de flestes grundegenskab er den at være aber. Når man har oplevet, hvorledes den bande af dem, der i enhver større by udformer den såkaldte offentlige mening, mest lovpriser den ene for at ærgre den anden, over for et nyt værdifuldt fænomen snart svøber sig i den fornemme ligegyldighedskappe, snart boldrer sig i nedrakningsfryd, blot parolen er givet, og samtidig over for et andet fænomen, eller måske nogle år derefter over for det samme, tumler sig i ustandslig henrykkelse. Aldrig bliver træt af at udbrøle navnet, anfører citater af og om manden, erklærer ham for den højeste, da den eneste. Hvor er det da muligt ikke at væmmes? Jeg har levet længe nok til at have set Victor Hugo ringeagtet uden mål og måde, omtalt nedsættende år efter år, selv i organer som Revue de Deux Mondes, hånet som karakter ikke mindre end som talent, og jeg har derefter set ham hyldet som et højere væsen, beundret og dyrket som faderen til sidst forgudet. Jeg har hørt Richard Wagners musik omtalt med overlegen spot som fremtidsmusik, været vidne til forfølgelse af ham i højt ansete aviser og har oplevet omslaget, hans enedyrkelse, hans apoteose. Jeg har med deltagelse fulgt den stakkels Nietzsches lidenskabelige atro efter ry, set ham forsmægte, martros og sluttelig gribes af vanvid under indtrykket af den tyske og fremmede læseverdens ligegyldighed for hans stræben. Og har så kun ganske få år derefter, da hans ånd havde lidt sit skibbrud og var sunket i evig nat, set hans værker i alle hænder, også i deres, som var aldeles ude af stand til at lodde deres dybder, set hans ry i en håndevending bredes over Tyskland, fra tysk blive europæisk, og fra europæisk verdensry. Indtil det nu er kommet så vidt, at man ikke kan åbne en tysk, fransk, engelsk, italiensk eller spansk bog, ikke en russisk
eller amerikansk, uden at hans navn står printet deri, og hans tanker der anføres uden anledning, opkoges uden salt, modsiges uden vid, fortærskes som halm, udtrædes som skarn. Det er blot barnagtigt, hvis nogen påstår, at dette betyder geniernes sejr, at det er andre end de, der vragede dem, som hylder dem nu, at det var de forstokkede gamle, som fordom var på færre, men det nu er den ny tid, den begejstrede ungdom, som giver oprejsning. Større tåbelighed end denne trøsterige kan næppe udsiges. Ak nej, det er de selv samme menneskevæsener, der udfører begge roller. Den overlegne ligegyldigheds og den begejstrede anerkendelses. De hed kun dengang anderledes end nu. Nu kører de i automobil, mens de dengang kørte i droske. Inderst inde er de hver andre så lige, som et kul abekatte det andet. De har fulgt en parole, rettet sig efter en mode. Derfor udgør disse grupper kun én. Der er samme stof i de fjols, der nu som slående ny beundrer længst gendrevne trivialiteter, og i de fjols, som med ubøjelig fornemhed for en snes år siden afviste eller forfulgte, hvad de nu vurderer og citerer. De hed kun anderledes dengang. I sind og skind var de samme. Intet af dette, kære Sascha, sysselsætter papa. Hans tanker dvæler ved det dygtige, det nyttige, det gode, især ved det gode. Han ser menneskets inderste væsen udtrykt i gensidig hjælpsomhed. Han tror, at der som vi af magasinerne tog alle de færdigsyede overfrakker og lagde dem på torvet, ville at de fattige hver kun tage en, og at de velhavende ingen tage nogen. De husker vist næppe, Sascha, at da jeg sidst var i London, lod jeg sende en indbydelse til deres fader om at deltage i mine landsmænds grundlovsfest, hvor jeg skulle holde en smule tale og gerne havde haft ham ved min side. Han er intransigent, hvor jeg er indifferent. Han afslog høfligt at være med, officielt af hensyn til afstanden mellem Bromley og London, men i virkeligheden, fordi han ikke ville forstyrre stemningen ved at blive siddende, når efter hinanden to suveræner skål blev udbragt. Og rejse sig kunne han efter sin overbevisning ikke. Han skildrede mig sin generthed, da han nylig ved, jeg tror, det geografiske selskabs mødeaften i et sådan tilfælde var blevet siddende, hvorover man ingen anden hævn havde taget end den på stedet at udbringe hans skål, hvorpå alle som en mand havde rejst sig. Således er hans og min handlemåde forskellig, som vores tænkemåde under tiden er det. Men inderst inde føler vi vist næsten altid ens. Han ved, hvilken uindskrænket agtelse jeg nærer for ham. Det er et. Han ved måske ikke, at jeg elsker ham. Det er noget andet. Men det gør jeg. Jeg elsker ham. Og jeg elsker overhovedet mine venner, som jeg længe har haft dem tyndt strøget over Europa. Nogle enkelte i London, nogle i Paris, nogle få i Warszawa, en i Rom, en i Wien, en i Norditalien, en i Bremen og enkelte i Petersborg. Berlin, Helsingfors, Stockholm, Christiania. I de sidste år er en 4-5 af de bedste døde. En af dem blev en dødssyg. Blandt dem, jeg har tilbage, er der en, som deres fader sikkert ikke lider. George Klemenko. Og en, som står ham nærmere. Skønt ham grundigt ulig. Anatole France. Men heller ikke Clemenceau og France står politisk godt med hinanden. Jeg, der af os alle stammer fra det mindste land og har set mindst af verden, er den,
som afgiver det eneste levende bånd mellem mange udmærkede mænd. Og dog har jeg ofte følelsen af, at vi på en hemmelighedsfuld måde arbejder sammen, i det vi så overstrømmende har udvekslet meninger, følemåder og tanker. Til trods for de afstande, den forskelligartede evne og udviklingsgraden ligger også mellem disse andre og mig, lever jeg mit indre liv sammen med dem. Ja, det er for en stor del dette samliv, der gør livet leveværdigt for mig. Uden dem levede jeg ikke til gavns. Det er jo ikke alle mennesker, som virkelig lever på deres opholdssted eller i deres faktiske omgivelser. Enkelte lever udenfor eller over deres opholdssted, vist nok ensomt. Derfor har livets og verdens gang tilstrækkeligt sørget, men dog i hemmelighedsfulde forbindelser og forbund. Ikke i nogen som helst art frimureri, ikke heller som mændene i tårnet. De har vel næppe endnu, Sascha, læst Goethes Wilhelm Meister. I denne skikkelsesrige og tankefulde bog findes et mislykket påhit, et forbund af mænd, der opholder sig i et tårn, derfra skuer ud over jorden, og efter faste planer leder den stræbende ungdom frem. Det er en fantasi, ikke engang nogen smuk, end sige nogen troværdig. I et hvert fald har sikkert ingen af de mænd til hvis gruppe, jeg har haft, har den ære at høre, nogensinde tænkt på i forening med venner, umiddelbart at vejlede eller opdrage en ungdom. Vi er individualister. Vi tror godt om hinanden, to og to, men vi tror ikke på hinanden. Vi tror hver for sig på sine idealer, og til pædagoger duer vi ikke. Den vi alle ville kunne komme ud af det med, det er dem, Sascha. Jeg for min del føler den lykkeligste overensstemmelse mellem os. Måske kender de Victor Hugos skønne sonet til Judith Gautier, datteren af hans gamle ven. Dens slutning lyder. Og så er der et fransk citat. Der måtte foretages nogle små navne- og titelforandringer, men denne terset, Sascha for Judith, prinsesse for Madame, for at den skulle kunne passe på dem, men den gengiver smukt den følelse, hvis udtryk den er, og som jeg deler. Den er en hyldest til det samme forår, som fra deres brev slog mig i møde, i det øjeblik, jeg er syg og træt på hospitalet, var færdig med min dag. Ja! Der har vi citatet, hvis vi kan komme ind på det. Det er vist ikke lidt. Ja. Yeah.